Hej, jeg hedder Susanne. Til hverdag der arbejder jeg som kropsterapeut, og jeg hjælper en masse, både kvinder og mænd, til at få det meget bedre med sig selv og til at komme i balance. Rigtig mange af mine klienter kommer med nogle psykiske udfordringer. Det kan være stress, angst eller depression. Men det kan også være, at de bare kommer med en følelse af ubalance. Derfor har jeg lavet det her 12-ugers udviklingsforløb, hvor jeg hjælper folk, der er i ubalance, med at vende tilbage til deres balance. Jeg hjælper mine klienter igennem forløbet via 3 steps. Styrken ved lige præcis det her forløb, det er, at det er et hybridforløb, som er en kombination af det her online forløb og så mine kropsterapeutiske behandlinger. Det, der gør det helt fantastisk, det er, at jeg kan målrette præcis dine udfordringer, fordi du netop møder op i min klinik hver anden uge. Det første steps handler om en afklarende samtale, hvor vi sammen finder ud af, om det er det rigtige forløb for dig, fordi mit forløb er selvfølgelig ikke for alle. Step 2, det er selve forløbet, de her 12 uger. Det vil sige, at det er bygget op sådan, at der er et online univers, hvor du vil blive introduceret til en masse viden igennem de her 12 uger. Der er øvelser til hver uge. Der er mindfulness-meditation. Der er yoga-undervisning. Og så er der nogle korte introduktionsvideoer, hvor jeg forklarer, hvordan du kommer videre. Udover det, så kan du høre det hele på lydfiler, så du kan simpelthen have mig i ørerne på din gåtur, eller hvis du går derhjemme og rydder op eller gør rent. Og det er meningen, du skal komme hver anden uge og få en behandling her i min klinik. Step 3 er en evaluering af de her 12 uger, hvor vi ligesom bliver klogere på sammen, på alle dine refleksioner, hvad du har fået med dig af læring, og hvad du skal bringe med dig ud i din hverdag. Vi bruger også noget tid på at kigge ind i din fremtid. Så laver vi sammen en plan for, hvordan du kan gå videre ud i dit liv med al den her nye viden. Og samtidig så har du altid adgang til det her materiale, som du kan genbesøge. Og ikke nok med, at du altid har adgang til materiale, så er du selvfølgelig også altid velkommen hos mig igen, hvis du har brug for yderligere. Hvis du synes, det her det lyder spændende, og gerne vil have en afklarende samtale med mig, for at finde ud af, om vi er et match, så er du velkommen til at trykke på knappen her og booke et møde med mig, og så finder vi ud af, om det er det rigtige for dig. Jeg glæder mig til at tale med dig.